Så det I gør altid hver gang. Op og sigt, fuld kontakt, langsomt klem skuddet af. Velkommen til vores nye riffelseminar. At blive en god riffeljæger er en stor udfordring. Det er en proces, det er en rejse, det er en vej, som kan vare hele livet. Vi skal blandt andet ud og møde nogle eksperter, som giver os viden og råd og vejledning i, hvad der skal til og hvad man skal gøre for at blive en god riffeljæger. Og så skal vi også møde vores egen nye Idas vej til riffeltegnet. Vi skal se, ligesom, hvad hun skal igennem for både at bestå sit tegn og ikke mindst for at blive en god riffeljæger bagefter. Følg os her på nyjer.dk. Lad os komme i gang. Jeg står her med Ida, som er 28 år gammel, bor i København og har haft jagttegn i små 3 år. Ida, du skal i gang med at skyde med riffel. Ja. Hvorfor skal du det? Jamen, jeg synes, det er spændende, og man kan gå på en anderledes jagt med riffel, end man kan med hagl. Ja. Hvor meget har du gået på jagt? Meget lidt. Jeg har kun været på jagt 3 gange. Okay. Altså med havlgevær? Ja. Og du har selvfølgelig taget jagttegnet og havlskudprøve? Ja. Og det er så riffeltegnet nu? Ja. Hvor lang tid er det, du skal op? Jamen, det skal jeg om 4 måneders tid. Om 4 måneders tid? Ja. Så vi skal simpelthen have klædt dig på til at bestå riffeltegnet? Det ville være dejligt. Du har brug for alt hjælp, du kan få? Ja. Vi skal ud og se på nogle våben, vi skal ud og se på nogle kalibre, vi skal tale med nogle forskellige eksperter omkring, hvordan ligesom Idas vej fra nu af til riffeltegnet skal forløbe. Så følg nyhed.dk's riffelseminar og følg Idas vej til riffeltegnet. Knik og bræk derude. Nu er vi taget ud her til Hunters Game i Albertslund, hvor vi skal møde Rune Lindholm, som er daglig chef og uddannet skydeinstruktør. Og i dag her i vores første riffelseminar, der skal vi jo tale om ligesom de indledende øvelser. Rune, tak fordi du vil komme ud og besøge dig. Velkommen. Og tak fordi du vil tage Ida under din vinge. Rune, du har jo været med til at afholde riffelprøver. Og lige om lidt, så skal vi have Ida herind på banen, og så skal du møde hende og tale med hende om det, der skal ske. Hvad er det ligesom, man skal gøre sig være opmærksom på, når man skal i gang med det her riffeleventyr? Altså, det er jo et bredt spektre, som man ikke får lige så meget hjælp i dag, som man gør til haglprøve osv. Så det er noget af det, vi skal være med til at klæde ind på i. Vi skal kigge på et forskelligt riffeludvalg, vi skal snakke lidt om kalibervalg, lidt om tilladelser og hele tilgangen til, hvordan vi lærer at gribe det her an. Og komme i gang, simpelthen. Ja. Simpelthen. Jeg ved, du snakkede lidt om, at der er jo både sådan, det er sådan helt korte her og nu. Hvad har man af budget? Hvad har man sådan af tanker omkring, hvad man skal bruge her og nu? Men man skal egentlig måske også lidt tænke på, hvad man sådan kunne tænke sig på den lidt længere bane, ikke? Helt bestemt. Og det at være jæger i dag, det er jo en udvikling, kan man sige. Så ja, vi skal også tænke langsigtet. Spændende. Yes. Det glæder vi os rigtig meget til at høre mere om. Lad os komme i gang. Lad os få Ida og Rune sat sammen. Endnu en gang tak. Velkommen. Ida, nu skal du høre. Vi har et lille udvalg af rifler her. Og det er egentlig ikke så meget, fordi vi kommer til at snakke fabrikat. Det er mere for at give dig en forståelse af, hvad der er på markedet, og hvad du godt kunne tænke dig. Ja. Så det håber jeg kan være med til at indsnævre. Der ligger en herovre. Den ligger på 3500, og den dyreste ligger til 25.000. Ja. Jeg vil sige, rent præcisionsmæssigt, så kan vi relatere det lidt til biler i dag, forstået på den måde, at du kan købe en lille billig bil, den får dig fra A til Z, og den er fin kvalitet, men du kan også købe en stor, lækker og dyr bil. Konceptet er lidt det samme her, den får dig fra A til B, men du betaler, hvad du får for. Ja. Syntet vinder mere og mere ind. Det er en fordel i forhold til skæfte, forstået på den måde, at det er vedligeholdelsesfrit, og det slår sig ikke, som træ for eksempel kan gøre. Ja. Så er der noget med piber, for eksempel den her CTR-model, hvor at de også er begyndt at putte noget kindbud på. Det giver dig som regel noget mere støtte, hvis du skal have en større kikkert på. Den har en tykkere pibe, og det kan godt gøre en fordel, både i præcision, også i forhold til sving og stabilitet, og ikke mindst, at du mærker en mindre rekyl.
Det jeg så vil sige, der er ulempen ved den, det er, at den her tager du selvfølgelig ikke med på pyrsjagt, fordi der skal du gå rigtig mange kilometer. Og selvom den ikke vejer så meget mere, så betyder det rigtig meget. Ja. Så har vi en light-model. Se, det kan jo være en fordel, hvis du for eksempel skal på en bjergjagt eller på en rigtig lang pyrsjagt, og du skal gå rigtig mange kilometer. Så kan det godt være, at du mærker mere rekyl, men det er måske kun et skud, der skal til. Ja. Du har gjort dit forarbejde, så derfor så vil den her være et rigtig godt bud på en, du kunne slæve med, ikke? Især fordi den også er lavet syntet, så den igen vil vedligeholdelsesfri. Der findes også ting som rustfri priber. Nu har vi ikke nogen liggende her på bordet, men de er jo endnu mere vedligeholdelsesfri, og de holder faktisk også længere i skud. Ja. Så igen op til noget træ. Heroppe er vi oppe i den dyre ende. Nu er vi oppe i noget, der hedder straight pull. Det vil sige, at man lader ved at trække lige frem og lige tilbage. Det er også noget, der stille og roligt vinder mere og mere ind. De er primært blevet populære på drivjagter, fordi at man kan være lidt hurtigere til at afgive sin skud. Og det gør bare en fordel i de der situationer, hvor det sekunder, det snakker om, du skal skyde. Så har vi den her. Igen, pænere riffel. Her kommer vi op i noget, hvor der bliver gjort noget andet ved balancerne ved geværet. Får nogle bedre aftræk. Du kan også få en fluted pipe, som du kan se den her oppe her. Det vil sige, at den bliver fræset ned, så den afgiver varmen fra pipen hurtigere, og så vejer den heller ikke lige så meget. Okay. Ja, der er pipeskift på den fine blaser herover. Det vil sige, at går du nu på varieret jagt, som kan være småvildsjagt med en lille kaliber, så kan du sætte en lille kaliber på. Skal du nu ned og skyde en bøffel i Afrika, jamen så har du mulighed for at putte en stor kaliber på, og du har stadig dit samme våben, din samme balance, samme aftræk. Så kort og godt, du får, hvad du betaler for, og her er lige et lille, hvad skal vi sige, vindue og et lille sortiment af mulighederne, der er på markedet. Har du tænkt over budget og hvad du skal bruge din riffel til, når du skal på jagt? Det har jeg, men jeg er også meget i tvivl om, hvad man får for pengene. Det forstår jeg. Men jeg har det meget. Jeg kommer ikke til at komme sådan vildt meget på jagt i forhold til så mange andre gør, for jeg ikke har en familie med jagt og så videre. Så derfor så tænker jeg noget, der er så billigt som muligt, men det skal også være godt. Det forstår jeg godt. Ja. Se, det tænker jeg, de fleste vil have. Og så vil jeg sige, lad være at holde dig tilbage i forhold til din tilgang til, hvordan du tænker, at du kan komme på jagt. Fordi der er rigtig mange muligheder i dag. Det skal jeg nok også komme ind på og hjælpe dig med. Ja. Det vi skal tænke på, det er, hvad er dit behov? Og når jeg spørger, hvad dit behov er, så tænker jeg i forhold til, er det danske forhold, nordiske forhold? Eller tænker du, at du på sigt vil udvide det og måske komme ud over? Ja. Jeg tænker nordiske forhold. Ja. Så det er i hvert fald også ikke er Sverige og Norge. Lige præcis. Fordi det der er ved os jæger, det er, at vi jo løbende udvikler os. Og vi oplever rigtig tit, at en jæger køber en riffel. Og det gør han simpelthen med henblik på at gå på jagt på danske forhold. Og i løbet af en relativt kort årrække, måske et halvt år, et år eller to år, jamen så finder vedkommende ud af, at han vil i virkeligheden gerne til Sverige eller til Norge, hvor at der gælder nogle andre regler, hvor du må jage en time før solopgangen osv. Okay. Og det gør jo, at det stiller nogle andre krav til vores udstyr. Så derfor så er det rigtig godt at have den i sit hoved med, at man måske i virkeligheden søger noget udstyr, som virker i Norden. Ja. Her foran har vi nogle kalibre. Jeg har stillet de mest populære kalibre, vi har herhjemme. Og grunden til, at jeg har det er for, at du ligesom både kan se dem, men at vi også kan snakke om dem. Se, her længst over til venstre, der står en 223. Ja. Den er tilladt til mindre vildt, altså rev, også råvildt, men altså ikke over råvildt. Det vil sige dovvildt, kronvildt, og skulle man nu være heldig at komme til Sverige eller til Norge og skyde en el, så må den altså ikke det. Nej. Men det er en rigtig god patron, og man kan sige, at hvis udelukkende det var til danske forhold, og man ved, at den skal altså bare bruges til at skyde råvildt for eksempel, og man ikke kan lide rekyl, og det er fordi, der er stort set ikke nogen rekyl i den her. Okay. Og rekyl, det vil jeg gerne understrege, det vil jeg gerne være fortaler for, det er ikke en god ting. Okay. Ja. Så har vi den næste. Det er en 243. Den er ikke vildt populær, men der er mange, der bruger den. Og især faktisk i England, altså
Og i højlandet primært, der skyder man faktisk rigtig meget med den her. Og det er igen fordi, at rekylen er relativt lavt, og der er ret meget krudt i, som du kan se på selve hylsteret. Men det slår faktisk rigtig godt ihjel. Den er ikke godkendt til at skyde kronvild eller dovvild eller el med i Norden eller i Danmark heller. Men det er en rigtig god patron. Se, så kommer vi op i minimumskrav i forhold til nordiske forhold, i forhold til at skyde dovvildt, kronvildt og el. Det er en 6.5-55. Det er en svensk kaliber, og den er meget, meget udbredt i Sverige. Det der er ved den kaliber her, det er, at den overholder lige præcis minimumskrav, som er enten 2.000 joule på en 10 grams kugle, hvilket 10,1 grams Norma Oryx er. Eller også så er det 2.700 kilojoule ved 9 grams kugle. Og det er når den her er så lige op over. Den er sindssygt populær, men der ligger et problem i det her, som jeg ser det. Og det er, at man er ved at overgå til grønne kugler, hedder det simpelthen. Det vil sige, at man vil være, skal vi kalde det økologisk, inden for jagtverdenen. Ja. Som gør, at vi må ikke producere bly i mere. Bly er jo et tungmetal, og det gør, at førhen, der var de her, altså der kunne de bruges, fordi de var tunge nok i projektilet. Det næste problem, det ligger i, at tyskerne, altså Tyskland, er begyndt at stille nogle krav til deres jagter. De vil gerne minimum have en 7 mm kugle. Det her er en 6,5 mm. Okay. Så jeg kunne forestille mig, at 6,5'eren får nogle udfordringer. Det er ellers en fantastisk kaliber. Den er meget, meget brugt herhjemme. Men jeg tror simpelthen på sigt, at vi vil se, at den vil få en tilbagegang. Og det leder mig så til 308'eren. Den er nemlig lige nummer større. Den er 7,62, kaldet i militærs fagsprog, og 7,62 mm. Det gør, at den er over de 7 mm, som vi snakkede om før. Den leverer en lille smule mere energi end 6,5'eren. Og jeg synes, og det er jo bare mig, men at den her er fantastisk all-around kaliber. Jeg tror også, at det er den mest udbredte kaliber i hele Norden. Alle vores rifler, der ligger her, er kaliber 308. Vi ser rigtig mange, der skyder den, og den slår rigtig godt ihjel. Den har en fornuftig rekyl, det vil sige, at vi ikke er oppe i noget, der er voldsomt. Det er acceptabelt, og så har den en god præcision af en kugle. Så har vi 30.06. 30.06 er også meget, meget brugt. Faktisk i hele verden. Det er nok den mest købte kaliber i verden, tror jeg faktisk, i hvert fald blandt jer. Og det er fordi, at du kan se, at den er samme millimeter, den er også 7.62, men den har mere hylster og dermed også mere krudt. Den leverer mere rekyl. Den har selvfølgelig også højere energi, og det gør jo, at den må skyde rigtig meget vildt. Ja. Men som vi ser det, så er det der, hvor skal vi kalde det, problemerne starter med det, man kalder rekylskræk i fagsprog. Okay. Og det går simpelthen ud over dine skydeegenskaber. Så man kan vente om at sige, at det kan godt være, at det er en fantastisk kaliber, og den er meget, meget brugt. Men vi ser også mange, som ikke skyder særlig godt, fordi at der er for meget rekyl i. Og det er jo synd, fordi det kan godt være, at den der ikke leverer lige så meget energi, men hvis du rammer dyret ordentligt, så dør den. Hvad er det, der gør, at der er nogen, der har mere rekyl end andre? Det er krudtet, og så måden, den er opbygget på. Hvis du kigger på det, vi kalder hylsterhals. Ja. Hvis du kigger på 308'eren, det er nok det bedste eksempel. Så ser vi her, at hylsterhalsen i forhold til selve bredden på krudtet her, den er ikke så trykket sammen, hvor at hvis vi nu går herover og kigger på en 7 mm Remington Magnum, så kan du se, at hylsteret er enormt tyk, og hylsterhalsen er ikke særlig stor. Det gør, at altså, trykudviklingsmæssigt er der jo meget krudt, der skal forbrænde, positivet skal ud af piben, og det leverer, at det krudtgasser, der efterlades ude på mundingen, går ind i din skulder og giver dig rekylen. Ikke? Okay. Det har vi jo heldigvis hjælpemidler til i dag, som lyddæmpere, som er et rigtig godt redskab. Mm. Vi har også rekyldæmpere, som man kan lægge i skæftet. Det hjælper ikke lige så meget som en lyddæmper.
Og så har vi mundingsbremser. De larmer rigtig meget, det vil sige, at de sætter decibellen, altså hvor højt skuddet lyder op. Men det hjælper rigtig meget på rekylen. Så der er flere muligheder. Og derfor skal man jo ikke lade sig afskrække, fordi der er jo nogle vildarter, som kræver en større kaliber. Altså, du må for eksempel ikke skyde en bøffel nede i Afrika. Den må du ikke skyde med en lille kaliber, fordi den kræver bare, at der er noget energi, og det skal man jo være opmærksom på. Selvfølgelig. Men snakker vi nordiske forhold, som du efterspurgte, så som jeg siger, 308'eren, den må skyde stort set det hele. Ja. Ja. Godt, du spørger om rekyl, Ida, fordi det er jo super relevant, inden man køber sin rifle, at vide, hvad rekyl er, og hvordan den er opbygget, og om det er behageligt eller ej. Derfor kan man komme ud i Hunters Game og låne vores rifler, og så kan man simpelthen få lov at prøve at måle to kaliber, man har været interesseret i, inden man ligesom får lov at købe sin rifle. Vi kommer også til at afholde nogle kurser, hvor at man kan prøve de forskellige kalibre, og ikke mindst, hvor vi lærer folk at skyde. Så det skal du også være velkommen til at deltage i. Meget gerne. Så den næste, 9.3.62, også en meget brugt kaliber. Det er lige inden Magnum-kaliberne. Du kan også se, det er både et godt hylster, men også en stor kugle. Ja. Og som den taler for sig selv, 9,3, altså den er 9,3 mm. Den leverer rigtig mange joule. Der er også godt med rekyl i, men igen, alt afhængig af, hvordan de er opbygget i forhold til hylsterhals og krudtmængde. Så kan man sige, at den her, fordi den ikke er lige så stram i hylsterhalsen, så leverer den mere en rekyl, der siger sådan lidt mere langsom. Hvor at de her, fordi de er komprimeret i halsen, de giver mere en kontant rekyl. Ja. Og det kan godt i nogle tilfælde føles lidt voldsomt. Lige præcis. Den er også rigtig god. Den slår ihjel meget voldsomt. Det er måske lidt overdrevet sagt, men den slår ihjel på en rigtig kontant måde. Ikke? Og det er jo fordi, at det er jo en større kugle, som leverer mere energi. Så det vil sige, skyder du et rådyr for eksempel med den der, så dør den altså lige på stedet. Det er meget sjældent, at vi ser den løbe særlig langt. Ikke? Og det er jo fordi, den leverer mere energi simpelthen. Ja. Så har vi Magnum-kaliberne her, som også er rigtig populære. Det her, det er en 7 mm Remington Magnum. Mm. Den ser vi også vinder rigtig meget fra. Jeg vil sige, at problemet ligger lidt i, at vi har en 7 mm Remington Magnum og en 300 Winchester Magnum. Og vi ser mange, der går på drivjagter, der bruger de her kaliber og bevares. Der er mange, der er dygtige til det, men vi ser også i forhold til at vejlede dig og de nye er, der nu er, at det er det, man køber, fordi det har far eller det har bror. Eller, og jeg kan love dig for, at hvis du købte dem her, så skulle der rigtig meget øvelse til, at du vil blive en god skytte. Okay. Hvor at hvis vi starter for eksempel med en 308, så vil du lære hurtigere at skyde godt, fordi der ikke er lige så meget rekyl. Mm. Så det er en rigtig vigtig ting at huske i det her. Lad være med at bare tage en 9.3.62 som den der, eller en 7 mm Remington Magnum, eller en 300 Winchester Magnum, fordi den har far, eller hvad det nu er. Det gør dit fodarbejde, find ud af, hvad dit behov er, og vælg gerne en kaliber med så lidt rekyl som muligt. Det vil jeg klart anbefale. Når du har fundet ud af, hvilken rifle og hvilken model det er, du gerne vil have, så skal du købe noget optik også. Ja. Der skal du også være skarp forstået på den måde, at hvis det nu kun er til danske forhold, så er det måske ikke så vigtigt at gå op i, om den lige, altså lystransmissionen, fordi at vi jo jæger altså fra solopgang og frem og til solnedgang. Så kan man sige, at selve lyset, der har vi ikke brug for det der. Kommer man nu på jagt i Sverige og sidder på natjagt på gris, på en plads, hvor der er meget lav belysning, eller hvor man kun har måneskinnet, jamen, så er det jo super relevant at have en med altså et stort lysindfald osv., ikke? Så der skal du også være skarp på, hvad er det, du leder efter. Størstedelen af dansk vildt bliver skudt mellem 30 til 70 meter. Det vil også sige, at zoomintervallet har ikke behov for at være kæmpestort. Selvom vi jæger, vi gerne vil have det mest klassiske, en 312 gange 56. Mm. Men i dag, altså smag og behag, gå ud og find ud af, hvad det er, du gerne vil. Det, der bare er vigtigt at huske, det er, at hvis du nu vælger at købe en billig rifle, så skal du regne med at bruge flere penge på optikken. Køber du en dyr rifle, som for eksempel en Blaser til 25.000, så behøver du ikke at bruge 25 på en riflekikkert også. Du kan sagtens få
en fin kikkert, startende fra omkring 3.000 kroner. Og så vil jeg sige, at det ligger bare opad. Og så er det, vil du have lys i den, vil du have et større zoomintervall, så videre, så videre. Vil du have parallaxeljustering, som er noget, man bruger som regel til længere afstand. Vil du have kliktårn, og så videre, så videre. Ikke? Så, ja. Men det er vigtigt at være ops på, hvilke produkter der findes, og endnu vigtigere, hvad dit behov er. I dag, når du har bestået din haglskydprøve, og du har taget dit jagttegn, så kan du gå ud og købe din riffel. Det må man gerne. Mm. Man kan få sin tilladelse til den. Har man nu ikke pengene, så kan man jo, og hvis man er så heldig, at man har en onkel, eller en bror, eller en søster, eller en far, så kan man få en tilladelse til den riffel. Det, man bare skal være opmærksom på, det er, at man skal helst få en flereejer, fordi så må man også tage den med til udlandet. Det må man ikke, hvis man kun får en værtilladelse. Okay. Hvis du nu køber, som sagt, har fået dit jagttegn, så kan du gå ned, købe din riffel, og så har du en tilladelse. Du må gå på skydebanen med den, og du må øve dig, men du må ikke gå på jagt. Og det er jo så der, hvor vi skal have hjulpet dig, enten til at have fundet din egen, eller have fundet en, du kan få lov at have en anden party. Det, du også skal være opmærksom på, når du kommer ud og har et budget, det er jo, at når du har købt din riffel, så er det jo ikke kun riffel og kikker. Der er også en montage, der er også nogle patroner, ja. Der er også en rem, der er også et fodral, og der er også et rensesæt. Så husk lige, at der nok går ja, nogle tusind kroner, om ikke andet 10% af dit køb oveni til de ting der, for det koster altså også. Nu er det jo sådan, at vi har været igennem de ting her, og jeg håber, at du har fået, hvad skal man sige, en større forståelse af, og blevet mere klar i spyttet i forhold helt til, bestemt. Hvad det er, du gerne vil ud at have. Ja. Når det er sagt, så skal vi jo have klædt dig på, det vil sige, som jeg sagde før, vi har en rejse, vi skal ud på. Vi skal have klædt dig på til, hvordan du bliver dus med dit grej, hvordan du lærer at håndtere dit våben korrekt, sikkerhedsmæssigt forsvarligt, og ikke mindst få afgivet de rigtige skud og de gode skud. Ja. Noget, der er rigtig vigtigt som jæger, det er jo at have den her selvsikkerhed omkring en skydning, men også vide, hvad er det, man har med at gøre. Og jeg vil sige, processen i det her er jo, at du skal købe din riffel og dit grej, tilhørende grej til. Når vi har gjort det, så skal vi lære på skydebanen. Og der skal vi lære dig om ballistik, vi skal have lært dig om skudgrupper i forhold til, hvordan hvis du nu køber et Norma-præparat i en kaliber, og efterfølgende vælger at skifte til Winchester, ja. Jamen så er det ikke ligesom i en 12'er med et haglgevær, at den laver mere eller mindre samme skudbillede. Den ændrer simpelthen skudbillede, og det kan være ret markant nogle gange, og det er der folk, der ikke ved. Så når de går op til en riffelprøve, så tager de måske 2 patroner af den ene og 5 af den anden, og så putter de det samme i. Og det gør altså, at du får en anderledes skudbillede og har en sandsynlighed for at dumpe. Okay. Så alle de faldgrupper skal vi igennem. Vi skal igennem at øve, at man skyder på den samme skive, så man ikke bliver distraheret af, at man lægger side om side med andre skytter. Ja. Vi skal lære dig, hvordan du indstiller dit gevær. Og når jeg siger indstiller, så mener jeg din skydestilling. Mm. Jeg mener din kikkert. Hvordan den står skarpt, klar, parallaxeljustering og dioptri og så videre. Ja. Og hele opbyggelsen af skydestilling, aftræk, åndedræt og så videre, så videre. Vi skal lære dig det sikkerhedsmæssige aspekt i det. Hvordan håndterer man riffel korrekt? Hvad kan din riffel? Og så ikke mindst, skal vi have givet dig det her, vi kalder kørekort, altså selve riffeltegnet. Fordi når du først har det, så er det først der, du rigtig skal lære på det. Det bliver sjovt. Det bliver rigtig sjovt.